Chelsea mod Luton. Vi havde håbet på, at det ville blive en stor kamp, men ja, måske en dårligste kamp, jeg har set i Premier League nogensinde. Det må jeg sige. Chelsea vandt 3-0, jeg predicted 2-0, så tag på rammen. Men altså, Luton, det må være det dårligste hold, jeg har set nogensinde i Premier League. Det må det være. Jeg kan ikke huske, at jeg har set noget så dårligt. Det er klart, at de har stadion, hvor der er 10.000 og så videre. De hører ikke til i Premier League. Altså, det svarer til at se, altså, ja, Lyngby. Altså, det er det niveau, de på. Det var virkelig, virkelig pinligt. Og ja, Chelsea, jeg er ked af at sige det. Jeg kan lige så godt sige, som det er. Chelsea, rigtig, rigtig, rigtig dårlig imod Luton her. Rigtig dårlig. Vinder 3-0, men det fortæller ikke hele historien. Chelsea, Sterling er god, men ud over det, så er det altså mine damer her i Chelsea-hold, der styrer direkte mod maksimal 8. pladsen. Det er, der er intet top 4 for de her Chelsea-hold. Det må vi erkende. Luton, patetisk dårlig. Ikke? Sterling, som var god mod West Ham, som ja, var klar bedste mand i dag, Sterling. Det må vi erkende. Klar bedste mand, Sterling. Klar bedste mand. Jeg prøvede egentlig at lede efter sådan en tie-list, så vi kunne lave nogle player ratings egentlig. Men altså, vi kan godt lige snakke om enkeltspiller. Målmand, der er ikke rigtig nogen kommentar. Han har ikke rigtig noget at lave. Vel, de så sige, det er fint nok. Thiago Silva, det er da også okay. Midler karakterer her, du ved, måske 4, ikke? Enzo, synes jeg faktisk, er fremragende. Caicedo, ikke ret god i dag, må vi sige. Det er, han er lidt overhyped, du ved, Caicedo, ikke ret god. Han gjorde det godt her, Gusto her, med 2 assist. Det må vi sige. Gallagher, han er da også meget, han er da også ok, ikke? Chilwell er da også ok. Det er lidt, spiller meget med, hvor baksene kommer op. Chilwell, altså, han har ikke et højre ben, han kan ikke sparke med højre ben. Han skal score 2 basser i dag, Chilwell, det skal han. Altså Jackson, altså, hvis vi skal give Jackson en karakter fra 2, eller hvis vi giver en Jackson fra, ja, fra 1 til 10, så er det altså, så er det 2, maksimum 3. Han får scoret en tab ind i feltet, og ellers alle afleveringer, han får lavet, er dårlige afleveringer, dårlige beslutninger op i angrebet, dårlige afslutninger ud over målet, som han taber ind mod det dårligste hold i Premier Leagues historie. En patetisk indsats af Jackson, det må vi erkende. Det eneste, man kan være positiv i dag om, det er Sterling og Enzo. De gør det glimrende sammen. De her 2 her gør det glimrende. Resten, det er altså middelmålet over hele linjen. Gusto får 2 assist, men det er middelmålet. Chilwell, middelmålet præstation. Gallagher, også middelmålet præstation, det må vi sige. Så ja, de møder en flok babyer, Chelsea, i dag. Det møder de en flok babyer, det må vi sige. Og det er et dårligt Chelsea-hold, det her. Selvom de vinder 3-0. Det er det rigtig dårlige Chelsea-hold. Det er klart, at man kan godt ligesom sige, om Jackson får scoret en kasse, det er godt. Det er klart, hvis man ikke har set kampen, og man tænker, okay, Jackson kommer på tavlen. Men jeg siger til dig, Jackson highlights mod Chelsea, det er 10 dårlige aktioner, og så en gang, hvor han prikker den ind. Den bliver også rettet af på vej ind. Så ja, det er et meget, meget dårligt hold, Luton. Dem håber jeg ikke, vi skal se igen. Og det er ærgerligt for Premier League, at vi ikke har noget mere spænding i dag i kampen. Det var lige til at falde i søvn over Luton. Altså, de har en chance, hvor der er mulighed for, at den kan gå ind. Ellers så er de ikke på banen. Hvad det kan også se, at de er et skud på mål. Ikke? Et skud på mål. Rigtig dårligt Luton. Det er klart, det lignede en FA Cup kamp, en Liga Cup kamp, hvor Luton er 5 rækker længere ned end Chelsea. Det var det niveau, det var på i dag. Selvfølgelig en fin sejr for Chelsea. De kommer på tavlen. De får 3 point. Det er klart. Men det bliver røvsygt at sige, at de er Liverpool og Arsenal og så videre kommer skal have Luton på banen, så det bliver rigtig, rigtig, rigtig kedeligt. Det bliver røvsygt. Det må vi erkende. Det bliver lige til lovkommen. Så ja, en røvsyg kamp og en 3-0 kamp kan godt være en fed kamp. Det kan det godt, men vi må erkende, at det er det dårligste hold, vi har set nogensinde i Premier League. Jeg kan ikke mindes at have set et hold, som er så dårligt. Tidt, så kan man så se, at man er holdt, og så kan de måske lave lange bolde, og måske kan i hvert fald et eller andet, du ved. De har i hvert fald en eller anden form for fight, de har en eller anden form for storhed på døde bolden, stor fysik og så videre. Luton, der er det altså bare ingen kvalitet over hele banen. John Furnite er dårlig, du ved. De er dårlige over hele linjen. Det må vi erkende.
Ross Barkley, det er vel en 5-7 år siden, han sidst skulle spille fodbold, ikke? Og vi har som sagt heller ikke hørt nogen om de her navne før, vel? Det er fordi, de er rykket op på miraklet i Championship, hvor de rykker op i den der... De skal ikke rykke op, men de vandt af den der playoff-kamp, ikke? Så ja, en dårlig kamp. Og i Chelsea, ja, men det nu ligger de 8. pladsen her, hvor de har spillet en kamp med de andre. Det er også det niveau, de kommer til at slutte på Chelsea. Altså lige nu, West Ham er bedre, Tottenham, altså alle de hold er, altså Brentford er klasser bedre end Chelsea, det må vi erkende. Newcastle er bedre, Aston Villa er bedre. United er bedre, det er så tvivlsomt, for de også står, de er rigtig dårlige, du ved. Men ellers så, ja, det ligner ingen chance for Chelsea at vire. Altså den prediction, vi lavede inden sæsonen i gang, hvor vi har Chelsea, jeg tror det var 9. pladsen, det kommer til at ligge. Det er ikke Chelsea-hold, som fyrer den af i dag. Det er det altså. Det er ikke Chelsea-hold, som spiller sig ud og smadrer modstanderen. Det er det ikke. Det er altså, de vinder 3-0, fordi modstanderen er patetisk. Det er flot, men det er fint nok mål, Sturridge, han får scoret her. Det er det ikke. Det er fint nok mål, og her er det bare, fordi de er dårlige. Det er bare, fordi de er dårlige, at de får scoret andet mål. Ikke? En tab ind her og tab ind. De har begge mål, de har mål for tab ind. Og det var en soloaktion for Sterling. Så ja, altså det er bare fordi, at der er bare ikke noget kvalitet på holdet. Det er... Niveauet er bare for lavt. Og det er ærgerligt, det er det. Men Chelsea ikke et hold, hvor der er noget storhed på holdet. Tag Sterling ud af holdet, og de er simpelthen så dårlige. Og det er ikke engang, det er jo ikke fordi, Sterling han er et monster. Det er det ikke. Han spiller godt, Sterling. Ja, men det er ikke fordi, han er et monster. Det er det altså ikke. Så hvis man er Chelsea-fan, så kan man glæde sig over de 3 point, men der er ikke ret meget mere at glæde sig over. Jackson, nok den dårligste angriber. Altså jeg vil sige, at jeg tror faktisk, at Rashford er bedre på toppen end Jackson. Det er den dårligste angriber, jeg har set i Premier League. Okay, hvis vi lige tager Lutons angriber nok, ikke? Så altså, det er den dårligste angriber, jeg har set det meget, meget længe. Hans berøringer er helt syge. Han skal bare lave en helt normal aflevering. Det kan han slet ikke. Han bakker dårligt på kassen og så videre. Han er virkelig, virkelig dårlig. Han vil mange ting, men han kan ikke noget, Jackson. Jackson er den klar dårligste spiller i dag på banen for Chelsea. For han får scoret en tab ind mod et hold, som spiller på børneniveau. Ikke? Og det vil jeg ikke engang kalde for en kasse, vel? Så vi glæder os til at se mere Chelsea. Luton skal vi få, vi er ikke se igen. Det var for kedeligt. Det var det. Lad os se, hvad for en kamp. Lad os se, hvad Luton har næste kamp. Results. Nej, fixtures. Skal møde West Ham, så den kommer vi nok ikke til at se. Fulham skal vi ikke se. Wolverham, Everton skal vi ikke se. Tottenham, det kan godt være, hvis den passer. Nottingham Forest skal vi ikke se. Aston Villa, den skal vi nok heller ikke se. Liverpool. Måske United, der bliver nødt til at se, der ved jeg ikke, men ja, ellers så må vi prøve at se, at vi kan undgå at se Luton her, fordi de bliver sidst i Premier League. Det er ikke sikkert, at de bliver sidst, men det er i hvert fald en stensikker nedrykning. De ligger her også nu, de kun spiller 2 kampe. De ligger hernede nu. De er meget dårlige. De er meget, meget dårlige, Luton. Det må vi erkende. Det er pinligt. Nå. Fint, og vi hurtigt videre. Vi ser frem mod lørdagens kampe, hvor der nok skal komme noget mere drama, noget mere lækkerhed på kanalen. Tottenham, Bournemouth, det bliver, jeg lover dig for, når jeg spiller 5-0 af den her kamp her, så er der mere lækkerhed på, så er der mere lækkerhed på drengen end hele den her kamp her. Ikke? Arsenal, Fulham, der skal nok også komme mere kvalitet. Arsenal er klasser bedre end Chelsea. Brentford, Crystal Palace, skal nok også blive storhed, ikke? United Forest kommer også til at blive en fin kamp. Der kommer i hvert fald til at være mere spænding i denne kamp, for Nottingham Forest er 10 gange bedre end Luton, ikke? Og Brighton West Ham er også varm. Så ja, jeg håber, at United kan vinde over Nottingham Forest. Det håber jeg. Vi har lavet prediction på alle de her kampe. Det kan man gå ind og se. Videoen hedder 3. runde Premier League Predictions. Et eller andet hedder den, ikke? Selvom det ikke er alle kampene, vel? Vi skal også i morgen, skal vi også lave en prediction på de her kampe, hvis vi lige husker det, ikke? Det skal vi. Så ja, hvis du ikke så den her kamp, så problemet var lidt med den her kamp. Jeg havde håbet på mere. Nu havde vi ikke set Luton, jo. Vi frygtede jo godt, at det ville være dårligt. Men det var altså det var svært patetisk, det vi så i dag. Og Jackson
Altså, vi må jo erkende, når vi har set Jackson her, at Darwin Nunes, altså, jeg kan ikke kende rigtig navn, men Darwin Nunes i Liverpool, han er jo niveau over Jackson. Det må jeg sige. Altså, det er helt sygt, det her. Det er, nej, hvor han dårlig. Eller det er klart, altså, har de en Kunku i dag, du ved, Chelsea, jamen, så bliver det også bedre, men det er Chelsea-hold her, som de kan gå så voldsomt ned med flere i næste kamp. Det kan de ikke, når de har forholds næste kamp og Bournemouth. Ja, må vi se, om de også har forholds til her. Det vil jeg ikke sige, at den er sikker for Chelsea, men i et godt program, jo, du ved ikke, når de har forholds, Bournemouth, Aston Villa, Fulham, Burnley, og så kommer det rigtig grimme program for Chelsea. Man er stadig et Chelsea-hold, som kan tage til alle hold af når som helst, hvor som helst. Det er jo mærkeligt, at man skal sidde her, når Chelsea har vundet 3-0, og man skal sidde og sige, at de er dårlige. Men det var deres dårligste kamp. De var bedre mod West Ham, synes jeg. Og de var også bedre mod Liverpool. De var ikke gode dag i Chelsea. Men de vinder, fordi at Luton, de var ikke på banen, vel? Bebe, i morgen er vi tilbage. Kæmpe Premier League lørdag, og hvis United ikke vinder, så taber Sutton fuldstændig. Sterling, glimrende, Jackson, dårligste angriber i Premier League lige nu. Det kan det ikke være to meninger om. Ses, Bebe. Hej.